Hej, det er Tone med igen. I dag skal det snakke om mere skib. Denne gang er Lusitania. Lusitania er et passagerskib på 239 meter lang, ejet af Color Line. Og de har også et søsterskib, som hedder Mauritania. Det blev bygget i Stockholm og blev sænket på vejen til Irland, i Irlands kyst. Der er meget mere amerikanere. Amerikanere og britisk. Nice. Gå videre til næste billede. Det her. Det er billedet af det Lusitania synker. Det sank der grund af en torpedoskræt tysk ubåd navn O20 i 7. maj 1916. Nej, i 7. maj 1917. Det er mega mange, der omkom. Det her, det er Bravo af Lusitania. Det er jo Ulleberg voldsom skibsbrag. Og det sørger det stomhavet under braget. Som ligger meget dybt nede. Jeg kan ikke huske, hvor dybt det ligger på. Men bare det, jeg skal sige, tusind tak, så med. Jo, hvad jeg ses. Ligesom I tog hjem på onsdag morgen. Der kommer en ny video ud. Og husk med at subscribe og et like. Og tryk på klokken. Og jeg er helt sikker, I så en dejlig god sommerserie. Det er bare det, jeg skal sige. Tusind tak for at se med. Ciao.